der lægger vest ind i kassen, hvis du lige går ind og tager en vest på derinde. Ja, tak. Så vi alle sammen har grønne veste på. Så vi får presset pappet sammen. Sådan, der var en god en. Henrik, hvad får du ud af at være med på spil-op-turene? Ja, men jeg får det ud af det, at jeg støtter op omkring Gribskov Trop og får tjent nogle penge i kassen. Og så den anden sidegevinst for mig selv, det er faktisk at finde ud af, hvad frivilligt arbejde egentlig går ud på. Og det har jeg ikke prøvet før. Og det er det første efter, jeg kom ind i spejderforeningen. Så det er faktisk ret sundt også. Ja. Og så på et tidspunkt får jeg mine børn med også. Så kan de også lære det. Ja. En super dejlig dag sammen med mine børn og en masse glade mennesker. Og en god frokost og noget frisk luft at få rørt sig. Så det er en rigtig dejlig, herlig dag for hele familien. Tak. Farvel og tak for i dag. Farvel og tak for i dag. Kan I ikke lige fortælle mig, hvad I får ud af at køre sådan en gang spil-op-kørsel? Nu er vi på vej hjem. En tur hjem. til Bonbonland, og penge til spejderne, og vi får lov til at køre lastvogn. Vi får lov til at hoppe rundt i pap og aviser og sådan nogle sjove ting. Det er ikke hver dag, vi får lov til det. Nej, det er ikke hver dag.